Vores tog er aflyst. Det er rigtig nogle fucking røvhuller. Flyet er forsinket 5 timer. Fuck the weekend, man. Hvordan er stemningen? Den er helt op at køre. Arabisk rispad, så det er faktisk meget spændende. Vi er ude på egen hånd og laver vores eget projekt, så det bliver bare mega fantastisk. Og hvordan har du det med det, Ahmed? Har det faktisk okay godt.